Hej, jeg hedder Simon, og jeg kommer fra Say Spices. I dag skal vi se på, hvordan man kan lave sin egen karry. Det er spændende at lave sin egen karry, fordi at det er nemt, og det smager bedre end det karry, du normalt kan få i supermarkedet. Vores karry består af 11 forskellige krydderier. Oprindeligt kommer karry fra Indien, og enhver familie i Indien, med respekt for sig selv i forhold til madlavning, har sin egen karry-opskrift. I dag vil jeg fortælle dig, hvordan du simpelt og nemt kan komme i gang med at lave din egen chili. Jeg mener selvfølgelig karry. Lad os komme i gang. Det bliver død lækkert. Traditionelt set indgår der så 12 krydderier i en original karry. Og det er kurkumeje, ingefær, bukkehornsfrø, koriander, spidskommen, kardemomme, stærk paprika, sort peber, nelliker, sennepsfrø, muskatnød og chili. Det tager kun 1,5 minut at blande sin egen karry. Det gør vi så nu. Nu har vi så blandet forholdet i vores blender, og nu skal vi rigtig lave karry. Bada bum. Så har vi så lavet vores egen karry. Og jeg lader den lige op her. Spilder lidt. Så kommer det der med der. Sådan der. Og hvis du ser tæt på her, så kan du så se, at det bare er en død lækker karry.